Ja, jeg sidder her med skolebestyrelsens formand for Tistrup Skole, Karen Anneberg. Karen, hvor langt er I egentlig med den nye børnehave i forløbet? Jamen, nu har vi jo egentlig afleveret vores oplæg til politikerne, men det har været en lang proces, hvor vi har været samlet med kommunens folk 3 gange, hvor vi ligesom har kigget på forskellige scenarier og har så afleveret de her 4 forslag, som også har været fremme i medierne. Ja, der er noget med, der er en arbejdsgruppe. Hvem er det, der er med i den? Jamen, der synes jeg egentlig, at vi har været rigtig godt repræsenteret. Børnehaven har været repræsenteret af Bente Sørensen, som er leder dernede, og Dorte Eskildsen, som sidder i bestyrelsen. På skolen, der har vi været repræsenteret af Helle Sørensen fra SFO, og Dorte Godiksen fra skolelederen, ja. Og så har jeg selv været med fra skolebestyrelsen. Ja. Og så har Hallen været repræsenteret af Torben. Ja. Udviklingsrådet har været repræsenteret af Henrik Koch, og Janusbygningen har været repræsenteret af Asbjørn Fischer. Ja. Så jeg synes egentlig, at vi har været langt omkring, og, yes. Yeah. Og der er mange, der har været inddraget i det. Ja. Der er lagt op til listen, kan jeg se sådan, også når jeg hører fra Karl Hård af, at den skal måske ligge på skolen. Hvad er det for nogle tanker, I har gjort lige omkring skolen, at det måske vil være bedst, at den lader der? Det er, at det bedste ud fra de scenarier, vi har regnet på, det er det, at vi gerne vil have en ny. Ombygningen af Lilleskolen og Møllehuset, jamen det er kun en halv løsning. Og ombygningen af plejehjemmet, jamen der er ikke plads nok til alle, hvis det bliver bygget om. Så det optimale vil være en ny bygning. Og så synes vi alle i udvalget, at det er optimalt at lægge den omkring skolen. Ja. Så det er egentlig det, vi har anbefalet politikerne, at det er det, vi gerne vil. Ja. Men hvad med for eksempel op bag den grønne mark, op bag ved DLG, eller den grønne græsplæne bag ved Janus? Kunne det være en mulighed? Jo, det har vi også haft med i vores tanker, fordi vi ved godt, at der er rigtig mange, som har følelser omkring multiarealet. Vi er rigtig mange, der har været med til at hjælpe med at få vores multiareal til at se ud, som den gør i det, og vi er rigtig stolte af den, og nu bliver det brugt ikke kun i skoletiden. Så det er klart, at kommer der en børnehave op på det område, jamen, så vil noget af det blive ødelagt. Og i arbejdsgruppen, der sad der også 2 fra kommunen, og der vendte vi også med dem, om det var muligt at ligge over på DLG's grund, men de mente det ikke, det var. Grunden over ved Janusbygningen, jamen den vil Janusbygningen jo gerne selv bruge til deres store ombygning, som kommer i løbet af et par år. Så det at lægge den på skolens grund, op langs Lærkevej, jamen det synes vi, det giver nogle gode synergier. Børnehaven kan bruge skolens område og hallens område. Den store ombygning, som kommer med Janusbygningen og hallen, jamen der kommer der et stort køkken, og det kan vi måske alle sammen få glæde af. Parkeringspladsen kan vi bruge alle sammen. Så vi synes faktisk, der er rigtig mange gode energier. Ja, det synes jeg. Ja. Nu når du siger det der med, at den måske skal ligge over for Janusbygningen, eller der ved multiarealet, der er jo lidt tung trafik deroppe ved LP Springs. Er det noget, man har taget med i sin overvejelse, at det vil være godt, at den ligger der, eller hvordan er det? Det, som kommunen egentlig lagde op til, det var, at børnehaven skulle ligge over ved den store Kælkebakke, over med Arla. Men det var vi rigtig meget imod, fordi at så ville den tage meget af vores grønne område. Så vi var faktisk oppe på skolen for at se, hvor børnehaven kunne ligge. Og der er 5 steder, hvor vi faktisk kan se, at den kan ligge. Men der, hvor vi synes, det er optimalt, det er oppe ad Lærkevej. Ja. Og der kan man så sige, at jamen, den tunge trafik, det er jo ikke en positiv ting for en børnehave. Men jeg tror aldrig, vi har været tættere på at få den tunge trafik væk fra Lærkevej. Jeg ved i sidste uge, at blandt andet Holger Bernskov havde møde med folkene fra LP Springs, og det er meget tæt på, at deres trafik skal ud på Vardevej. Ja, ved tanken der. Ja. Så Lærkevej bliver en forholdsvis stille vej. Ja.
Jamen, Tistrup News, de vil takke her til Karen Anneberg, fordi hun vil stå frem og fortælle lidt om forløbet omkring den nye børnehave.